Fuck. Yeah, radio beep and pick. So then, bruh. Fuck, der var mange. Det er helt vildt. We no longer have control over objective Charlie. Is that man. Med det samme, eller? Fuck, man, jeg ligger på først. Så kommer helikopteren over os. Det er det. Det kan jeg godt se. Bare lige, så der ikke var nogen, der blev stoppet. For helvede. Hvis jeg ikke den der, så kan du gå ind. Det var fandme psykisk. Jeg synes også, at den kunne lukke rundt, den her. Det kan den godt, hvis du har den. Jamen, det er også det. Vi så kunne jeg nemlig... Nå, men det var bare... Ja. Men det er bare fordi, hvis det var, så kunne jeg nemlig tage nogle helikopter ned, hvis det kom. Jeg har bare lige taget den næste gang. Ja. High-vise og fast-style machine gun. Yes, væk det svin. Dejligt. Selvom man sniper med den her, så er den god. Hvad fanden er det der sniper? Er det dig der sniper? Au. I hvert fald en du skyder efter. Jeg ved bare ikke hvorfor. Ja, jeg ser der, man står nede i huset der nede ved E. Okay. Ja. Jeg har set ham. Ja, man, jeg fik ingen af dem. Wow! Relax them down! Det giver døde. Er I til højre for os? What the fuck? Jesus, det er også fucking sniper. Ej, nu sidder de kraftedeme med mig også op på bjerget.